Når man taler om mobilnetværk, er der meget snak om 4G. Fordi 4G er den nyeste teknologi. Og fordi 4G giver super hurtige dataforbindelser, der er 250 gange hurtigere end 2G, og mere end dobbelt så hurtige som 3G. Så 4G er en vigtig teknologi. Men den kræver også, at din mobil eller dit mobile bredbånd understøtter den. Og har du ikke en 4G-telefon endnu, får du alligevel masser af fordele med vores nye netværk. Alene i 2012 har vi nemlig lavet mere end 350 netværksforbedringer på 2G og 3G-nettene, så vi i dag dækker 99% af Danmarks befolkning på tale og 90% på 3G. Og i starten af 2014 kommer vi helt op på 99% 3G-dækning. Samtidig arbejder vores teknikere hver dag på at gøre tingene lidt smartere og optimere vores mobilnetværk på alle tænkelige måder. Når du for eksempel taler i telefon i toget, vil din mobil skifte fra mast til mast. Det hedder handover og er noget, vores teknikere går højt op i, så du ikke lægger mærke til det. Og i dag er vi blevet så gode til handover, at 99% af alle samtaler bliver gennemført uden udfald. Vi er også meget optaget af de frekvensbånd, vi vælger til både 2G, 3G og 4G-nettene. Ved at vælge den rette kombination, kan vi nemlig levere en god dækning og solid kapacitet. Uden for byerne bruger vi lave frekvenser, fordi de har en større rækkevidde. Og omvendt kører vi med høje frekvenser i byerne, hvor der er flere kunder til at dele som signalet. De høje frekvenser giver os nemlig mulighed for at bygge et tættere netværk med høj kapacitet. Det hele hænger sammen, og vi lover dig, at vi hver dag kæmper for at give dig den bedste netværksoplevelse. Uanset om du har en klassisk mobiltelefon, en 3G-smartphone, mobil bredbånd eller en af de nyeste 4G-mobiler. Velkommen til et bedre nu.